Men det kan jeg jo teste. Jeg vil lade det op. Og det er til, at jeg har et stopur. Så kan jeg gøre næste gang, så laver jeg sådan en test. Jeg tror altså, at den kan flyve 5 km og sådan noget. På det der batteri, vi skulle have på cykel. Så sad jeg sådan en cykeltaxa. Og der er en på cykel, så tror jeg godt, at den kunne flyve 5 km. Eller om man sad i bil eller sådan noget. Det kan godt flyve over 5 km på 10 minutter. Jeg tror snart at fløje 10 minutter. Den er 17.20. Og vi startede 17.13. Og den flyver 12 minutter eller sådan noget. Jeg kan ikke huske det.
lidt flotte 20 minutter. Prøv at spørge lidt ved at være flat. Yes. Jeg tror ikke, du har lavet helt op. Jeg tog flot cirka som 10 minutter. Yes, lad os komme ind, hvis du kan kæve med en stor stræk der. Jeg ved ikke, om jeg kan prøve at lade det op igen, jo. Yes, det blev sådan noget længere video. Jeg blev ikke færdig med det her. Yes, lad os lige stille det på plads igen. Jeg skal også møde batterier, lad os få den op her. Nej, det er 1600 mAh. Jeg tror ikke, jeg har to af dem her. Det har jeg, 1600. Det kunne den altså godt, så man kan altså godt flyve med et... man kan godt flyve med en mindre batteri her. Og så have sådan et spycam her på 40-50 gram. Det tror jeg ved, hvor meget vejer det her batteri her. Kan du lige se her, hvad der vejer der. Men det her FC-kamera, det er altså møg elendigt. Man kan dog nok læse, hvad der står her. Så det vejer 39 gram. Det vejer næsten 40 gram. Det er det der spycam, det vejer det mindre, tror jeg. Der er det. Nu skal vi også lade det op og lige huske, og så også huske at tænde noget lys. Nu laver jeg video specielt med det her actionkamera. Det er ikke særlig godt kamera her. Nej, det actionkamera her, det er så godt til bittesmå rum. Jeg tror altså, jeg prøver næste gang bliver GoPro, du kan se, fordi man kan ikke læse teksten på det her. Hvis jeg skal vise noget som her. Jeg tror ikke, man kan, man kan dog nok læse det. Det er så helt gnidret og utydeligt. Det her kan man slet ikke læse. Så nej, man kan ikke engang, jeg tror ikke engang, man kan læse. Der står 3,7 her. Skal måske helt ud her og sådan nogle ting. Det er i hvert fald ikke særlig, det er derfor skal jeg have. Jeg tror altså, man GoPro. Jeg skal have sådan GoPro næste gang. Hvis sådan GoPro-kamera kan optage tekst og sådan noget, så er det altså meget bedre. Nej, jeg kan ikke vise sige, der er 750 mAh. Man kan ikke vise det, fordi det kan den altså ikke se. Vi har simpelthen optaget 24 minutter. Lad os holde til to dele. Jeg har en video, der hedder på engelsk. Have a good Friday, have a weekend. Så har vi et dansk video. God fredag, god weekend. Og så laver vi lige to dronevideoer her på dansk. Og lad os sætte den her Leitos FPV-drone. Jeg er lige ved at kigge, om vi havde nogle batterier med det der firkantede stik, som er større end 2600. Det kan jeg jo finde. Jeg havde et her, men det er sådan endnu mindre stik. Det kunne vi ikke bruge. Nej, det er de her på 900. Jeg ved ikke, om jeg har flere af dem her. Jeg tror, de er gået større. Man kan godt sætte to af de her på 950. Sæt dem sammen, det er jo 1900. Det er 300 mAh mere end det her. Jeg tror bare så kun jeg har et af det tilbage her. Nej, jeg har så et på 1000 her, man kunne sætte. Sådan et på 1000 her. Og 950, det er 1950. Det er 450 mere, så kan man... der er sådan en parallel, du har så kun den her Molex her. Så skal man begynde, så skal man til at have sådan nogle alle mulige omformerstik. Først skal man parallelforbinde dem her. Det kunne man gøre via denne her. Kunne man parallelforbinde de her to Molex? Nej, de skal så parallelforbindes til dronen selvfølgelig ikke sammen, så eksploderer batteriet og noget fjollet, når jeg siger det. Nej, jeg har et på 1000 her, det har jeg. Nej, det passer så. Jeg har to af dem, der har noget sludder, jeg siger. Jeg har to på 950, men det er også kun 1900 jo. Det her er 50 større, det er 1000, så jeg kunne lave et batteri på 1950, næsten 2000, det er 450 mere.
Det kunne måske skal man jo veje, hvad de her to vejer i forhold til. Der er sådan nogle ting, jeg sidder og leger med. Nej, så vejer jeg... det var 49,7 gram. Men der er 460, og det her, det vejede 39, tror jeg. Nej, 37,7. Men det var det er så 450. Nej, det er 49,7. Og så kan man prøve to af de her. Det er så lidt mere 50 mindre. Nej, det er så 46,7. Det er så 10 gram mere end det her. Det er det 10 gram mere, kun 300 mere. Men så skulle man nok gøre, det kan nok godt bære der. 48 gram, så man nok også op på grænsen. Yes, nu kan jeg ikke huske, hvad for batteri er hvad. Jeg tror, det er det her, vi fløj med her. Det er jeg ikke sikker på. Så nu må jeg lade begge to op her. Det var så åndssvagt. Yes, der er meget strøm i sådan en her. Jeg tror, jeg skal lade den op her. Yes, begge gik kigget færdigt. Nej, der er ikke flere af de der med firkanter. Lad os lægge dem ned pakket ned her. Der var kun det der mikrobatteri her. Det her på 500 mAh. Det er så slidt, jeg kan ikke læse, hvad der står. Der er nok 400 eller sådan noget. Nej, det er 750. 760. Mange batterier er jo gået i stykker. Det er 300. Det er et Hobson-batteri på 240 passer til de der Hobson. Droner, men de kan også tage 300 nogle Hobson. Så det her kan man godt presse ind i sådan en Hobson-drone. Det er derfor, jeg har så mange forskellige droner. Yes. Jeg har også nogle batterier, har jeg også mistet og gået i stykker. Jeg har flere batterier end det her. Og yes, der sidder faktisk batterier i nogle af de her, men nu bliver jeg nødt til at måske oplade begge de to her, af de store her. Nu har jeg selvfølgelig lagt dem ned her. Ej, jeg kan ikke huske, hvad der var så. Jeg tror, det var det her. Yes, lad os bare putte den her tilbage her. Jeg vil ikke stille de batterier op i regionen der. Nej, vi har under et minut. Nej, nogen sidder der batteri. Der sidder batteri i den her. FPV. Sidder batteri i det her. Der kunne jeg også finde ud af, hvad der er været. Så der sidder batteri. Prøv at finde ud af, hvad der passer batteriet. Så vi får et batteri i det her. Men det er ikke så godt at have batterierne siddende i her. Nu har jeg ikke mere tid. Yes, men jeg er glad for, at jeg fik den her reol her. Så jeg har mine FPV-droner der, og alle delene, det skal ikke stå der, nu står det bare der, lighthouse-droner, store lighthouse-droner. Dimser, alle mulige plastiksender, der er også sender af skokassen her. Her er mine rigtige sender, og FPV-briller og sådan noget der. Nu er ikke mere tid, yes. Godt.